Den nye Honda HR-V tager sig fra sin allerbedste side, når man kører på en snoet vej som denne her. Man kunne forestille sig, at den ville krænge meget, fordi den er sådan lidt mere højbenet end en almindelig flad personbil, men det er slet ikke tilfældet. Nu skal der så lige tilføjes, og I mærker det måske ved, at kameraet ryster en lille smule, at på denne her, der har man 17 tommer alufælge med lavprofildæk på, og det gør altså, at de små ujævnheder her på vejen, dem kan jeg godt mærke. Hvorimod de større ujævnheder, hvis jeg kører hen over vejbump eksempelvis, så mærker man dem stort set ikke. Der sejler den nærmest henover. Læg mærke til den her lille gearstang. Er den ikke ret fed? Næsten ligesom min sportsvogn. Meget, meget kort gearskifte, sådan rørformet som i en rallybil, kan man vel også kalde det. Det har man gjort meget sjovt. 18 km lige deromkring kan jeg køre på en liter benzin, fordi ude i motorrummet ligger der en 1,5 liters benzinmotor. Og den yder 130 hestekræfter, så 18 km på literen er egentlig meget godt. Men hvis jeg nu valgte ikke at ville skifte gear selv, men at købe den med en CVT-gearkasse, så ville jeg være i stand til at kunne køre over 19 km på literen. Så god er CVT-gearkassen til selv at finde ud af, hvordan den her bil den skal køre fuldstændig optimalt, hvis målet er at køre rigtig langt på literen. Nu kører vi temmelig meget op ad bakke i øjeblikket, og det er sådan et af de steder, hvor man ikke skal køre ud over kanten. Men læg mærke til, at motoren egentlig er ganske støjsvag. Hvis jeg nu kører den ned ad bakke, så ville jeg overhovedet ikke kunne høre det, tror jeg. Og så har netop den her model altså også en sjov finesse. Den har en skiltegenkendelse, og det er så i sig selv ikke noget særligt, fordi det er der temmelig mange biler, der har nu om dage. Men denne her kan, hvis jeg trykker to gange på limiterknappen, så kan den faktisk regulere hastigheden på den måde at forstå, at når den ser, nu kører du altså for hurtigt, så vil den sige at til mig, at jeg skal sætte farten ned, og når jeg så kommer ned på de der måske 60 km i timen, nu er der ingen fartbegrænsning her, så vil den altså holde hastigheden på maksimalt 60 km i timen, når jeg kører. Indtil selvfølgelig vælger, at jeg vil gøre noget andet selv. Man har altid selv mulighed for, som fører sådan en bil, at overrule elektronikken.